der står der, at den 6. november 2019, der har hendes majestæt dronningen tildelt lærer på alt i etskolen Klinken, Hanne Gren Lavi, fortjenstmedalje i sølv. Og så er det sådan, at når man får sådan en fortjenstmedalje, så må man jo komme i audiens. Flot erkendelighed som det her, så må man bare møde op. Det kan du se inde på hjemmesiden. Og det skal du runde dig selv. Det er dernede mellem gangene, hvor... Det er jo bare hende. Tak skal du have. Altså, Carsten og jeg, vi startede jo vores karriere sammen inde på Stenløst i praktik, tror jeg, der til nytår.